Godmorgen. Godmorgen. Godmorgen, Berit. Godmorgen. Jeg har fået lov til at sætte Berit stævne her mandag morgen klokken 9 i Grindsted, fordi hun har drukket. Du har drukket vand i 3 år. Ja, det har jeg. Du var en af de friske, der sagde, jeg skal have noget ioniseret basisk vand. Og ja. Hvad har det så gjort for dig? Vil du dele det med os derude? Det kan du tro, jeg vil. Ja, som sagt, så har jeg drukket Chansonvand i 3 år, og har været rigtig glad for det. Til at starte med, der kunne jeg mærke det specielt på, jeg har haft en ryglidelse i mange år. Jeg er blevet opereret for det, og egentlig også fået det bedre, men Janssenvand har gjort, at jeg har mindre smerter, mere bevægelighed. Udover det, så har jeg haft hudproblemer hele mit liv. Altid døjet med, specielt på overkroppen, overarmene og ansigtet, og altid haft makeup på, haft det svært med at gå uden dør uden makeup. Janssenvand har faktisk stort set fuldstændig fjernet min eksem eller mine hudproblemer. Mm. Og hvor lang tid gik der, inden du sådan kunne se, at det gik? Jamen, der gik nok et års tid, før det var rigtig, rigtig godt. Ja. Ja. Jeg brugte jo det her syrevand, der hedder 3,5 pH-værdi, ja. som skin tonic, og det hjalp ret hurtigt på at få renset. Mm. Men der gik noget tid, før jeg havde fået renset systemet igen med, ja, med så vandet. Så der ikke længere kom noget indefra. Ja, lige præcis. Ja. Så jeg vil synes, at cirka et års tid, så var jeg virkelig sådan holdt derop. Mm-hmm. At jeg kunne stå op om morgenen, uden at skulle gøre noget ved ansigtet før hen på dagen, for det betød egentlig ikke noget for mig længere. Mm. Nu har jeg så haft butiksflytning, og maskinen har været taget fra i en måneds tid. Ja. Og allerede efter 14 dage, så kunne jeg faktisk se, at nu begynder huden at drille lidt igen. Så jeg skyndte mig at komme i gang, og er godt i gang med at få drukket Chansonvand igen, fordi det skal bare ikke begynde en gang til. Nej, når man først har oplevet friheden i, at man kan stå op og se okay ud, at man ikke skal have make-up på. Det er utroligt hæmmende at have de der hudproblemer. Ja. Virkelig. Ja. Tak, fordi du vil dele din historie her mandag morgen i Grindsted, Berit, inden butikken den åbnede. Ja. Vi ses derude. Kan I have det godt. Hej.